Hello everybody. Og velkommen til denne video. Ja, det er måske lidt dårlig lyd. Jeg har glemt min mikrofon. Oj, hold lige op. Vi har fået hele den her kurv med mystery ting. Vi ved ikke, hvad der er i af vores mor til ferien, tror jeg det er. Sikkert. Så lad os unboxe. Ja. Starte med nogle matchende. Vi har fået sådan nogle Kæmpe store kopper. gode drikkekopper. Og jeg kan godt lide, der er sådan en gummi. Hvorfor? Lige nu kan jeg bare smage plastik. Så har vi fået nogle nye smag af Cheetos. Det er ost. Med ostesmag. Og den er ny. Så bliver vi i det stærke tema. Vi har fået Blue Heart Target. Jeg ved ikke, om jeg siger det forkert. Tak. Nogle de blå targets, okay? Så har vi noget mere match med sommerkåber, eller hvad? Noget til at lægge på. Er det en sommerkåb? Eller er det noget? Sådan, Jeg tror, det er sådan lidt det er sådan tæppe. et liggetæppe. Fordi så kan man sådan lægge det der, og så kan hovedet være heroppe. Vi har fået et hver. Skal vi prøve at åbne det? Okay. Skal jeg starte? Knoppen bare ligesom at pakke en gave op. Det er sådan noget hårdt. Der er pakke igen. Okay. Jeg vil filme. Ja, jeg tager den lige. Hvad laver du? Skal vi finde hovedet? Jeg tror hovedet. Vi kan se, der er en hætte. Nå! Jo. Nej. Jo. Det er hovedet der her. Nej, det her det er hovedet. Hej! Prøv at se her. Det er hovedet. Og så har du armene her. Sådan en her. Og den skal jeg på. Det gider jeg i hvert fald ikke til at tage med. Og jeg har fået den sammen. I voksenstørrelse. En kæmpe huli. Jeg har også fået den. Ja, en badehåndklæde. Badehåndklæder. Så når vi har været ude og bade ved stranden eller sådan noget, så har vi fået det her. Det her, det er beach tennis. Nå, det er sådan en, så kan man spille ude i stranden. Altså sådan ude i beach- vandet. Ja, så er det sådan her beach tennis, så er det sådan, og det er sådan en Ude i meget vandet. hoppe. Jeg tror ikke, den kan hoppe på vand, for eksempel. Og Så nu må du tage. så tror jeg lidt, at vi går Trend til slikket. og drikke. Nå, skal vi starte med at drikke? Så tager jeg noget andet drikke. Baha Tiki Tropical. Det er med lemonsmag. Det er et eller andet underligt. Så har vi også fået den her. Carlo Pups. Den hedder Origin Blue Lemonade. Ja. Og der er ikke brug til. Så er der den her. Jeg tror måske, vi har en video om den, ellers er den blevet væk. Men det er sådan en, så fryser man den ned, og så skal man squish på den. Og så bliver det til slush ice. Og den tror jeg, vi har. To af. En med, den her den er med cola, Og den her, den er med jord. og den er med jordbær. Så vi har fået nogle af de samme farve med Toxic Race. Er det også sådan, når det bliver til slush Det var ice? dem, vi smagte. Freeze Squish, det er det. Sådan nogle toxic rave. Hvad skal vi? Noget spise med så har vi fået forskellige smags mochis. Er det Må jeg se. Det er mochis. Hvis vi ved, hvad det er, det er de der med sådan noget dej og sådan noget. Jeg tror, det er med dig. Freeze dried candy. Ja, sidst med det. Mm. Så her, der har vi fået... Er det... Det er nok den der. Øh, Og der er også den her. Ice cream strawberry freeze dried. Frysetørret is sandwich. Ja. Chokolade. Så har vi fået et Så er der de her Hello Pandas. En med chokolade og creme, eller cookie og creme. Og en med white milk. Hvid mælk til dans. Så har vi sådan noget. Det her, det er vildt.
Det har jeg Hvad er det? Det er sådan noget, så er der sådan noget, at det skumfidus sukker indeni. Det er sådan, Raspberry Rite Chocolate Cotton Candy. Det er Candy Floss. ja, det er Candy Altså, Floss det er en inde i Dubai-chokolade, bare med med Candy Candy Floss, Floss. i stedet for det der creme. Og så med raspberry hindbær hedder det. Det chokolade. glæder mig til at smage. Det skal vi nok filme, når vi smager det sådan. Så er der de der peeling candy. Hvis I kender dem, så er det sådan, så er det vingummi, hvor man kan pille dem af. Eller det der skrald af, og så er der vingummi indeni. Og så kan man også skralden udenpå også vingummi. Ja, det er den her. Nej, Det her det er også peeling candy. Ja, Peeling Candy, de er med, hvilket smag? Den der lige før, det var med grape. Og så har vi den her med white peach. Og så har vi fået sådan nogle Golden Caramel Crunch frysetørslik. Dem har vi fået. Dem. Så har vi fået sure ufoer. Det har jeg aldrig nogensinde set før. Så har vi fået Squid Game nudler. Med barbecue smag. Vil du se? Squid Game nudler. Vil du se? Ja, jeg har ikke set dem i normalt. Vi tager det op på. Så har vi været i Poki. Eller, så er der noget Poki. Det er sådan nogle sticks med sådan noget chokolade med smag. Så det er sådan nogle kiks med chokolade med smag-agtigt ude. Her har vi Udover. Nørregade The Joker Mix. Smagen er hemmelig. Tør du at prøve? Det er smagen er hemmelig. Ja, de er kommet ud med Og hvad er det, der smagen af? forskellige. Smagen også er hemmelig. Jamen, ja, det er sådan Batman, Superman og Jokeren. Vingummier. Så er der en til af de der Squid Game. Så har vi Endnu en Squid Game nudler. Så har vi nogle Pac-Man vingummier. Sådan nogle med spøgelserne og sådan noget. Det her ved jeg ikke hvad, men det ser meget underligt ud. Noget af Vitus' Men det er... absolut favoritslik. Vi har fået 2 poser Polly. Ja! Eller en med issmag. Og så nogle med tropical. Så har vi så fået Warhead Super Sour Bubblegum Pops, som er nok nogle slikkepinde med tyggegummi indeni. I flere forskellige smage. Der er grape, vandmelon og cherry smag, så det er vindruer, vandmelon og kirsebærsmag. Så har vi fået en til af de der limonader. Det er Taste of Islands. Øer. Og den hedder Paradise Punch Limonade. Er det ikke den, vi havde? Og så er der Baja Fridge Blue Limonade. Ja, og der havde vi også den anden Baja der, det helt til at starte med. Den her, den der. Og så har vi det samme Og her. sidst, Men størst, slet ikke mindst. så skal vi til at lave vores egen Dubai. Og så er det et stort spørgsmål, fordi vores mor, hun har sagt, at der er en hel masse ting, men der er noget, der mangler. Det er pistachecreme. Nej, det er det der anden creme, er det ikke? Så siger hun, der er noget, der mangler. Og det er jeg lidt. Og hun siger, der er noget med et tema over det hele. Er det ikke? Jeg har måske en lille idé, for jeg har set, at der er de her Squid Game nudler i normalt. Men jeg så også, at der var de der Squid Game cookies. Det er ikke dem. Er det det der anden creme til Dubai chokolade? Der er der ikke noget andet creme til Dubai chokolade. Nå, det er fordi, det har det allerede Det blandet. er pistachecreme, ja. Eller hvad? Så bliver jeg lidt underligt over, hvad det så kan være. Skriv i kommentaren, hvis I ved, hvad det er. Det har noget, nogle af de her ting. Der er jo også 3 forskellige af de her Der er nogle af de her ting, vi ikke kan bruge, hvis vi ikke har det. Er det chokolade, vi mangler? Det mangler vi også. Det er rigtigt. Men der er en ting mere. Det er noget, vi ikke kan bruge. Jeg vil gerne have det bare. Er det et net til det her? En fryser? Også det. Det er faktisk ikke engang det. Hvad har I tænkt jer at gøre med de der 2 ting? De der 2?
Det er chokoladeform. Det er sådan nogle chokoladeform til at lave Dubai-chokolade. Ja, så tak fordi I havde set med. Det her, det var en lille hård... Lille Nej, kæmpe. gave overraskelse fra vores mor. Og hvis I lige... Det er alt det her. Plus kåben her. Alt det der. Og det bliver måske lidt svært at taste til. Af vores søde mor. Så det var det. Og så vil vi bare lige have et rigtig god sommerferie. Tak fordi I så med. Og Hej hej.